Så er vi på båden igen. Det er koldt. Vi har prøvet at tage nogle lag på. Jeg har 4 lag på af tøj. Jamen altså i dag, så er planen jo, at vi skal afrække. Det betyder, og det vi kommer til at gøre i dag, det er, at vi tager sejlene af. Det vil sige, at vi tager det store Genuaen ned. Vi tager storsejlet ned. Og så er planen nok også, at vi tager hønerne med hjem. Altså alle de høner, der er på båden. Fordi vi tror ikke, vi kommer til at være heroppe mere. Men det er i hvert fald planen indtil videre. Det kan jo være, det ændrer sig. Så, men I får lov til at se med. God fornøjelse. Guitar sets the sail, a gentle rhythm starts to prevail. Soft strings hum like the ocean's tale. Cold steel ropes and quiet decks, a moonlight glows on frozen flecks. The masts don't sing, the sea's asleep, yet dreams beneath the surface creep. Lanterns flicker, breath turns white, we whisper stories through the night. Ja. Så skal vi til i gang. Det som at vi vil gøre først, det er at vi vil rulle Genuaen ud. Og så når vi har rullet den ud, jamen så skal vi se om vi kan huske hvordan vi får den ned. For ligesom at forberede, så har vi taget vores telt, og så har vi åbnet vores døre, sådan så vi kan komme nemmere ind og ud. Og sådan set bare gå i gang. Så nu må vi se. Jeg håber, at det bliver sjovt. Men det er i hvert fald koldt. The world is still, the stars are near, but summer calls, I almost hear. We're waiting in the harbor glow, dreaming where the warm winds blow, still at anchor, hearts set free, chasing waves in memory. Through the frost our minds ignite, summer sails in winter's light. Okay, så nu er vi kommet hertil, hvor det er, at vi har fået Genuaen ned. Philip han er ved at løsne vores skyder. Det er et ekstremt langt stykke sejl. Det er faktisk blevet rigtig, rigtig godt, den måde vi har taget det ned på, hvis du spørger mig. Nu vil Philip gøre alt det svære. Nej, Philip han vil prøve at rulle den sammen på en god måde, og så binder vi noget reb rundt om den og kommer det ned i en sejlpose, vil jeg tro det hedder. Men vi har glemt sejlposen, så det bliver ikke i dag. Så skal vi i gang med næste. Det hedder så storsejlet. Vi er ved at forberede. Det der kommer til at ske, det er at vi trækker hele storsejlet ud. Og når vi har haft det trukket ud, jamen så hiver vi det ned. Og så håber vi også på, at vi kan nogenlunde folde det pænt sammen. Det tror jeg ikke på, men vi prøver. Tryk den ned, og så op, yes. Okay. Og så nedad. Okay, og så skal man lige kunne se. Det her, det er jo inde i masten. Herinde er vores sejl, det sidder. Og der er sådan en strop der. Og den strop skal vi have af. I kan se, der er ligesom et lille hernede under. Og når den er af, jamen, så kan vi sådan set
begynde at hive sejlet ned. Fordi så kan vi langsomt lægge det sammen ned på jorden. Yes, så på vores sejl, da vi fik det, da det fulgte med båden, der var der noget, der hed sejlpinde inde i. Det vil sige, alle de her ligesom mørke striber, var der stive kulfiber, eller i hvert fald noget glasfiber, en eller anden art, pinde inde i. Og de var knækket. Så det vil sige, at vi havde lidt svært ved at få sejlet ned. Denne her gang, der håber vi, at det bliver lidt nemmere. Ja, så i den anden ende, der vil vi jo... der skal vi også løsne den. Sådan så, at når den går nedad, jamen, så kan vi måske folde den pænt sammen. Så lige nu er den stadigvæk bundet op i toppen af masten. Men nu løsner vi det grå. Det kan godt gøre. Nu hvor der ikke er noget vind, er det jo ret nemt. We're waiting in the harbor glow, dreaming where the warm winds blow, still at anchor, hearts set free, chasing waves in memory. Through the frost our minds ignite, summer sails in winter's light. Så er planen, at vi lige sejler over for noget diesel på. Det, der er vigtigt om vinteren, sådan som jeg forstår det, og må fint lige give mig ret, det er, at der ikke, altså dieseltanken er helt fyldt, så der ikke kan komme kondens. Det går ret fint ned i dieseltanken. Yes. Ja. Der må et eller andet skubbe os fremad. Men det er ikke meget. Okay, jamen så er vi faktisk også fri op foran. Yes. Så du kan godt tage lidt fremad. Videre så er vi fri. Altså du rammer ikke nogen af siderne indtil videre. Og hvis du sejler lige ud den her vej, så burde du heller ikke ramme pælen, der er. Men når du kan dreje, så skal du nok dreje ud af. Så jeg går tæt over på styrbords side. Du er meget tæt på, altså vi ikke ved at ramme, men du går meget efter pælene herovre, det er du godt klar over, ikke? Jo, det er det. Lad gå lidt længere ud end de andre. Nej, jeg kan se en med et blåt tov på. Ja, det er den. Ja, så nu må du... Jeg er neutral. Kom tæt på den her. Sæt den i bak. Jeg tror, højden er rigtig god for en lille en som mig. Nå, hvor han sød. Jeg tror, en der kommer så imod os. Ej, hvor er det bare fedt. Så, Philip. Så skal du begynde at dreje. Ej, kan du nå? Ej, hvor er det godt. Tak. Tak skal du have. Så drej lidt mere, Philip. Yes. Det er godt, vi er udenom lige ved at være der. Det er perfekt. Så det er den, Ved du hvad? Ja. Ja, ved du hvad? Lad den bare stå, fordi så kan jeg give dig den her rundt nemlig. Ja, det er perfekt det der. Tusind tak. Og det er også en god højde for mig. Så, sådan der, tak. Det er så godt, tak. Spread on the cabin floor, tracing routes will sail once more. Every ripple hums a tune of distant bays and skies of June. Even now, in the harbor's calm, we feel the ocean in our palms. We're waiting in the harbor glow, dreaming where the warm winds blow, still at anchor, hearts set free, chasing waves in memory. Through the frost our minds ignite, summer sail
the cold will leave. Hold the dream until it's near. Lige udvidet skub. Så vi har besluttet os for, at vi vil leje et lokal, hvor vi har alle vores ting i. Og det har vi lejet, og så vil vi begynde at tømme båden for hønder og sejl og alt det, og lægge ud i vores opbevaringsrum. Det får I lov til at se.